Programmet præsenteres i samarbejde med vikafilm.dk. Vi gør dit budskab levende. Programmet præsenteres i samarbejde med fynbotv.dk. Din genvej til Fynbotv. Ifølge Danmarks Statistik bliver flere ægtepar skilt efter mindre end et års ægteskab. Jeg forudser, at hvis vi i Danmark skal undgå den høje skilsmisserate, skal singlelivet og parforholdet løftes til en ny bevidsthed. Jeg hedder Sanne og er intuitiv mentor samt vært på Sætliv, hvor det handler om bevidst singleliv og parforhold i den nye tid. I det sidste program havde jeg også æren af at have Thomas Friis med som gæst, hvor vi blandt andet talte om 7 regler for god dialog. Thomas Friis, uden H, T-O-M-A-S, Friis med 2 i'er.dk, er mandeterapeut, debattør og foredragsholder. Og endnu en gang, tak fordi du var med, Thomas. Tak igen, fordi jeg må være her. Det er dejligt, at jeg kan blive klogere på mænd, men forhåbentlig også, at både mænd og kvinder kan blive klogere på dem selv. Vi gennemgik jo sidste gang de her 7, der var så godt nok 8 regler for god dialog. Jeg synes, de var fantastiske, så tusind tak for dem. Men på din næste kort, du har med, så står der, pisser du livet væk, mand? Ja, det er en invitation til at tænke efter, eller til at mærke efter, og lever jeg det liv, jeg egentlig gerne vil leve. Mm-hmm. Hvor mange mænd stander sig egentlig op og stiller dem selv det spørgsmål, hvis jeg må være så fræk? De fleste mænd, man kan sige, de fleste mennesker stopper jo ikke op, med mindre der ryger noget grus i maskineriet på en eller anden façon. Og det, der får mænd til at stoppe op, det er, der er sådan nogle hovedklumper. Parforhold. Enten at det kører rigtig skidt, eller i hvert fald er langt fra det engang var, eller burde være. Job. Det kan være fyring, det kan være stress, det kan være den der følelse af ikke at flytte sig overhovedet. Og så er der en stadig stigende klump af mænd, sådan mellem 30 og 45 typisk, som det går sgu godt. Altså, de har en dejlig kone og 2 børn, og karrieren den kører okay eller godt. Eller, det hele virker sådan set. De kan hakke af ved alt det, de sådan, ligesom synes, man skal kan hakke af ved. Og så er der alligevel sådan en eller anden snigende fornemmelse af, er det det? Altså, er det 40 år mere af det her? Og det bliver ligesom at kigge sådan ud i et stort, tomt hul. Og det kan så også få folk til at stoppe op og mærke efter, hvad fanden er det egentlig, jeg har gang i, og er jeg på vej det rigtige sted hen? Jeg har jo lavet et manuskript. Men jeg har altså lyst til at spørge noget andet og hoppe lidt ud af manuskriptet. Så smid manuskript. Når jeg har selv været på, brugt online dating igennem nogle år, det er jeg ikke helt så glad ved, fordi jeg har den opfattelse, at både mænd og kvinder, men især manden, mangler realitetssans i evnen til at se sig selv udefra. Mænd og kvinder på online datingmarkedet sælger sig selv som den, de gerne vil være. Men jeg ser, det gør sig endnu mere gældende for manden. Der tror jeg, at det er et spørgsmål om perception eller synspunkt. Jeg fornemmer, at du er i datingmarkedet med henblik på at finde en mand. Ikke finde, men nej, men jeg søger grundlæggende, ikke mænd. Altså, mænd er målgruppen for dig, så at sige. Ikke? Du, jeg antager, at du er heteroseksuel eller overvejende, så det er nok noget mand, du kigger efter. Og det er de fleste kvinder efter i sådan datinguniverset, det er jo mænd. Og så er det meget nemt at studere alle de der mænd. Hvis man så ikke vender kikkerten og studerer kvinder, så opdager man ikke, hvordan sådan kvinder agerer. Min oplevelse, når jeg kigger på datinguniverset, det er grundlæggende, at de fleste mennesker fejlvurderer deres egen, hvis jeg må kalde det, aktiekurs på datingmarkedet. Men det var også det, jeg sagde. Ja. At de sælger sig selv som den, de gerne vil være. Ja, realitetssansen mangler lidt. Det kan man sige, og der er min oplevelse, det gælder både for mænd og kvinder. Det er måske på nogle forskellige punkter, vi har svært ved at se os selv. Der er sådan et klassisk gammelt ordsprog, som er, øjet ser aldrig sig selv, og det er jo klart, fordi hvis man skal kunne se sig selv, så er man nødt til at have det ud, og så holder det op med at virke. Det man til gengæld kan regne med, det er, at verden er en ret præcis refleksion af dig.
Så det, du oplever, er en konsekvens af, hvem du er. Så lidt firkantet formuleret, hvis du har frygtelig svært ved at finde en kæreste, så er det måske fordi du, det kan selvfølgelig være, at du er helt sådan mekanisk, ikke er så god til håndværket, men måske er det fordi du kigger efter noget, som i virkeligheden ikke passer til dig, eller du prøver at sælge noget andet, end det du i virkeligheden er. Og så kommer vi tilbage til sporet. Den var nemlig god, fordi vi går tit ud og søger det, vi vil have, men som ikke er det, vi har brug for, som er to vidt forskellige ting. Det er der meget sandhed i. Præcis, der er alt det, jeg vil have. Han skal være, hun skal være, hun skal se ud. Og vi glemmer bare, at vi kan jo ikke forvente, at vi møder en ordentlig partner, der er slank eller sådan og sådan, hvis ikke vi selv er det. Og så handler det igen om selvperspektiv. Ja. Men der er det, vi alle sammen sidder sådan her og råber om. Der er mange niveauer i det, kan man sige. Der er det der med, at de, rigtig mange mennesker overvurderer, og nogen undervurderer, men rigtig mange overvurderer deres egen aktiekurs. Ikke? Så de prøver at score opad, så at sige, eller på et højere niveau end det, de selv kan man sige, har belæg for. Og det virker ikke. Det virker i hvert fald ikke ret lang tid ad gangen. Det er lige der, så møder du en, der er helt fantastisk, og 3 uger efter vågner du op og tænker, sig en idiot. Ikke? Min erfaring, jeg laver rigtig meget parterapi, min erfaring er, at næsten alle parforhold, i hvert fald efter de første 6-12 måneder eller sådan noget, de er meget, meget symmetriske. Det vil sige, du er sammen med en, der passer til dig. Både det, der står i brochuren, sød, sjov, fantastisk, lækker, sexet, alle de der ting, vi gerne vil have, men også det, der ikke er så fedt. Så hvis du møder en, der er en idiot, så ved vi jo, eller hvis du møder en hel stribe, som er idioter, så ved vi, at den eneste fællesnævner mellem de der idioter, det er dig selv. Så vi ved jo, kan man sige, hvis du tiltrækker idioter, så er du sådan en, som tiltrækker idioter, og det er noget med dig selv at gøre. Men problemet er bare, at de fleste kvinder sætter den op til, at alle mænd er nogle idioter, eller alle mænd siger, at alle kvinder er nogle prothoveder. Jeg gider ikke bruge andre ord. Ja. Men det er jo ikke sandt. Og vi kvinder siger også, at der er ikke nogen ordentlige mænd. Jo, det er der, men problemet er, at vi kigger det sted, vi plejer. Ja, så er vi tilbage til klassikeren. Hvis det, du gør, virker, så bliver ved. Men hvis det, du gør, konsekvent ikke virker, så skal man måske begynde at gøre noget andet, eller kigge efter noget andet. Ikke? Mm. Den gode nyhed, synes jeg, og det er vigtigt at have med, at hvis det er mig, der er fællesnævneren i alle de der idioter, jeg træffer ind i, så giver det mig en enorm magt, fordi så kan jeg lave mig selv om. Alternativet, og det er det rigtig mange mennesker forsøger, det er at lave verden om, eller at lave virkeligheden om. Hvis bare mænd var anderledes, eller hvis bare kvinder var anderledes, mere forstående, eller mere villige, eller mindre et eller andet, så kunne jeg have det på en eller anden bestemt måde. Men magten eller muligheden ligger jo i, okay, jeg gør noget, som konsekvent producerer noget ikke ønsket feedback fra verden. Hvad er det i mig, jeg kan lave om? Min måde at være på, min måde at se mig selv på, min ønskeseddel. Mm. Hvor er det, jeg kan justere noget for at få en feedback, som er mere effektiv eller bedre fra omverdenen. Og det er derfor, jeg laver de her programmer. De hedder jo netop bevidst single og parforhold i den nye tid. At blive bevidst om, at alt det her ude er jo en refleksion af, hvad det er, jeg har tænkt eller gjort forud for det her. Ikke? Mm. Men vil du komme ind på det her med igen, lad os nu tage med udgangspunkt i mænd, fordi det er jo... Du er jo blandt andet mandeterapeut. Hvad er det her med, og genkender du til, at mændene har et behov? Nej, de har det, de vil have, men det stemmer ikke overens med deres behov. Det gør sig meget gældende hos kvinder, men gør det også hos mændene? Ja, og nu risikerer jeg jo at skulle have politibeskyttelse. Men hvis man kigger sådan helt nede i bunden af motoren, så er et af de steder, hvor mænd og kvinder grundlæggende, helt grundlæggende er forskellige. Det er, hvad er formålet med livet? Der er masser af undersøgelser, også på sådan højt videnskabeligt niveau. Typisk, hvor man interviewer folk på hospice, eller folk, som er meget gamle. Og hvad var det, der gjorde dit liv godt, og hvad var det, der gjorde dit liv til et helvede på en eller anden facon? Og når man sådan tager essensen af alle de undersøgelser, så er der 3 ting, og det er de samme 3 ting for mænd og kvinder, som er sådan make it or break it. Et godt liv, det består af at have gode relationer. Også for mænd. At opleve at elske og at blive elsket. Mm. Så det er den ene store klump. Den anden store klump er at have gode oplevelser. Altså der skal ske noget godt i ens liv. Om det så er at rejse, eller hvad fanden det nu er, det er så individuelt. Men gode relationer, gode oplevelser. Den 3. ting,
det er, at jeg har gjort en forskel. Altså, jeg har udrettet noget med mit liv. Mm. Og der, hvor forskellen på mænd og kvinder så er meget, meget tydelig, det er, at for rigtig mange kvinder, så relationer, altså det nære, det intime, familien, børn, kærlighed, parforhold, det står øverst. Mm. Så hvis jeg har haft et godt kærlighedsliv i bred forstand, så har mit liv været godt. For mænd, og de to andre er også vigtige for kvinder, men kærlighed og relationer står øverst. For mænd, sådan i gennemsnit, der sætter de fleste mening over oplevelser og relationer. Så for manden er det at udrette noget, at gøre en forskel, og have levet et liv, der har betydet noget. Selvrealisering. Ja, men selvrealisering typisk jo for mænd ved at realisere ud i verden. Forbygge den der pyramide, eller se, at din søn kom på fodboldholdet, eller hvad pågår det nu er, men har gjort en forskel på verden. Ikke? Og der ser jeg jo tit, at når kvinden primært opfylder det behov, kærlighed og gode relationer, så svigter hun jo også sit eget behov for at udleve sig selv og gøre en forskel, og så er det, hun går og søger det hos manden. Ja, altså jeg synes jo, der er plads til det hele, men det, for det feminine, for den feminine essens, formålet er relation. Men kvinder er jo både feminine og maskuline, så det andet skal også passe, så at sige. Ikke? Mm. For det maskuline, der er det at realisere ud i verden, det er det, der er formålet. Mm. Og så kommer vi tilbage til at søge enten det, du synes, du gerne vil have, eller det, du i virkeligheden har behov for. Og rigtig mange mænd især har jo en oplevelse af, eller lever i hvert fald på en måde, som om relation og parforhold er det vigtigste. Og så er det, du fik fat i de her sådan lidt slappe, eller lidt fæsende, eller lidt vage mænd. Og det er jo typisk mænd, som sidder som små pudelhunde og venter på mors kærlighed eller en hundekiks, fordi de har fået sat det ind på førstepladsen, eller måske den eneste plads i deres liv, hvor der er noget dybt i dem, som kalder på, at de går ud og gør en forskel. Bliver noget, man kan være stolt af i virkeligheden. Men der er også rigtig, rigtig mange mænd, som udelukkende går efter det ene behov, som er at gøre en forskel. Fordi han kender ikke til, du er derfor, jeg pegede den vej lige før, i sit bagland kender han ikke til nære, kærlige relationer. Og så kommer der en kvinde, der gerne vil elske ham, og han tænker, fuck, hvordan skal jeg forholde mig til det? Jeg går ud i min, jeg kalder den bare selvrealisering, det er bare et andet ord, det er ikke ondt ment. Jeg hopper ud i min selvrealiseringsproces. Altså. Og den, altså, man kan sige, rigtig mange menneskers problemer stammer jo i virkeligheden fra den måde, vi har lært at være mennesker på, den måde, vi har lært at have relationer på, den måde, vi har lært at lave parforhold på. Det er vigtigt, altså børn lærer at lave parforhold, og det gør de ved at kigge på de voksne. Og hele den bagage tager vi med og udlever i virkeligheden, gentager. Vi genudsender rigtig meget af vores forældres og bedsteforældres måde at være i verden på, uden at reflektere over, om det er skidesmart. Ja, man kører fast i en rille. Ja. Nå ja, okay, det må bare være sådan, som det er, men det ændrer ikke på, at livet står ligesom og banker på og vil ind i den her rille. Og det er jo også der, hvor selvudviklingsbranchen inviterer os til netop at udvide den selvopfattelse, vi har, og den cirkel, vi egentlig går rundt i. Altså jeg ser, kan man sige, vores felt bredt, psykologi, terapi, selvudvikling, coaching, sådan hele det der felt, det er jo sådan en håndværksbranche. Det, der kalder på folk som på mennesker, det er, vi kan bruge mange ord, men det er virkeligheden eller universet, om du vil. Hvis der er noget i dit liv, der ikke virker, så er der typisk noget, der banker på og prøver at sige, hey, Thomas, der er noget, der ikke virker. Det er fordi, du ikke er opmærksom på noget. Jeg synes jo bare, det er en fejl ved virkeligheden, som jeg gerne vil have rettet, så jeg kan komme videre. Ikke? Hver gang der er noget, der ikke sådan helt grundlæggende fungerer i dit liv, så er der et budskab udefra om, at der er noget, du har overset, der er noget, du skal gøre anderledes. Mm. Ja, det er fordi, du og jeg arbejder inden for den her branche. Men en mand vil jo også tænke, jamen jeg har jo den her virkelighed, den skal på ingen måde ændre sig. Og faktisk det, jeg gerne vil sige, det var, mænd har det jo med at vende tingene ud af, eller maskuline kvinder. Mens den mere feminine energi er at vende indad og slå sig selv. Det er også min skyld, og jeg gør det forkert. Ikke? Så når den ene mand oplever, at der bliver banket på hans falske virkelighed, den virkelighed, han har skabt, så bliver han bare endnu mere krigerisk. Ikke? Jo, de fleste af os, eller det er en menneskelig fejl, om du vil, at når vi gør noget, der ikke virker, så prøver vi at gøre noget mere af det samme. Ikke? Ja.
Og sådan feedback-loopet, den der læring, ah, nu har jeg gjort det her 3 gange, og det gav det samme resultat hver gang, som jeg i øvrigt ikke prøvede mig om. Det kunne være, at jeg skulle gøre noget andet. Prøv lige for en sikkerheds skyld, om ikke jeg med lidt mere kraft, eller lidt mere stædighed, eller lidt mere af det samme, kan opnå et andet resultat. Det er topmålet af mangel på visdom. Så både mænd og kvinder er i besiddelse af. Ja, men igen, fordi mænd sådan ofte er mere handlende og mindre reflekterende, når man sammenligner med kvinder, ja. Så bliver det der med at slå hårdere på sømmet for, fordi det er sådan en standardprocedure. Ikke? Som vi maskuline kvinder, det har slet ikke været selv, som vi også gør. Det er en feature ved det maskuline, både mænd og i kvinder. Ja. Jeg har et ledende spørgsmål. Jeg har den opfattelse, at når en kvinde banker på hos dørene hos manden og siger, kom nu med over i selvudviklingsbranchen, gå nu med mig til foredrag, du skal prøve det her, du skal prøve det her, så ser jeg både, at manden skyer, altså han trækker sig i den modsatte retning, han bliver mere og mere vred på kvinden, hvad bilder hun sig ind? Jeg kunne næsten være lidt fræk og sige, fanden, er mænd bange for det spirituelle inde i dem selv? Så det var det første spørgsmål, hvis du kan svare den kort. Altså de fleste af os, men nok særligt mænd, er jo bange for forandring. Vi vil gerne have udvikling. Det er sådan et plusord, men forandring, det betyder, at der er noget i mig, jeg skal lave om. Så mænd er ikke... Så det vi er ikke særlig pjattet med. Sådan i teorien, vi vil gerne udvikle os og blive dygtigere og score flere mål og få bedre resultater. Sådan. På den måde udvikling, det er fedt. Men at jeg skal lave mig om, er jo i virkeligheden, og nu bliver det sådan lidt storladet, men det betyder jo, at der er noget i mig, der skal dø. Ja, eller altså, jeg er forkert. Noget af mig skal væk, for at der kan komme noget nyt ind. Og den der del inden i mig, der skal dø, den er ikke særlig pjattet med den idé. Ja, så mænd er ikke bange for det spirituelle, men de bryder sig ikke altid om den der udvikling og forandring. Det grundlaget nedeunder, så kan man sige rigtig meget i selvudviklingsfeltet, altså den spirituelle branche. Jeg hader ordet spirituel, fordi det er blevet sådan loaded over til ja, orange tøj og røgelsespinde, ikke? Så noget af det er også, at den måde, vi talesætter det på, samtalen om det, det, er sådan, ja, det bliver meget huffy-fluffy, ja. Og stik mig nogle hammer, så jeg skal bare have 3 værktøjer og 5 nemme skridt, så skal jeg sgu nok gøre det. Så alt det der pille-pille-navle-ting, kunne vi blive fri for det og komme frem over i. Men jeg er jo enig, jeg har jo selv været 10 år i forsvaret, jeg er født den 9. Vi talte om numerologi i det sidste program, og jeg er jo også meget handlingsmenneske. Og for mig kan den alternative branche også blive meget fluffy og meget lyserød, at vi snakker. Ja. Jeg er jo også til helt konkret handling. Men jeg stillede dig det her spørgsmål før, i forhold til, at nej, så mænd er ikke bange. Jo, de har lidt modstand mod forandring og udvikling. Vi er ikke bange for udvikling, men vi er bange for forandring, fordi noget i os skal dø. Ja. Og når det så bliver italesat på en måde, som vi har svært ved at identificere os med, det er ikke noget godt salgsargument. Men jeg har også erfaring med, det talte vi også om, du og jeg, for inden interviewet, at det er svært for kvinden at få manden med til et foredrag, til et kursus, til et forløb. Jeg ser både, at vores selvudviklingsrejse, at vores åndelige rejse, den er individuel. Den er meget, meget trygt at have en at læne sig op af. Men et spørgsmål er, undskyld, hvordan får vi manden med over på den her rejse ind i det spirituelle? Og derfor vil jeg først, inden du får lov at svare på den, så kommer vi her med et ledende spørgsmål. Hvordan lærer manden bedst? Hvordan udvikler han sig bedst? Fordi den måde, vi kvinder presser mændene ind i den her branche, som jeg er i, den virker jo ikke. Den regel nummer 1, eller regel nummer 0 fra 7 regler for god dialog, det er at blive hjemme på din egen banehalvdel. Så hvis du kan sige, jeg kunne godt tænke mig, jeg vil gerne have, jeg ville synes, det var fedt, hvis du ville gå med mig til det her, for min skyld. Så er vi væk fra, at du trænger vist lige til at blive fikset, og der er noget, du skal have kigget på, hvis du lige kunne tage dig sammen. Ikke? Så hold den hjemme hos dig selv. Yes. Det er den første. Og den anden, den er, at jeg synes, der er noget, der ikke virker sådan helt konkret. Jeg ser det her, det her og det her. Jeg kunne godt tænke mig, og jeg tror, det ville være godt for dig, at opleve mere af det der og det der og det der. Og det her kunne måske være en måde, ikke? Altså, de fleste mænd, sådan, hvis du bestiller en carport, ja, der vil jeg gerne bygge til dig, hvor stor skal den være? Ikke? Så når det bliver konkret problemløsningsorienteret,
Og ikke det her lyserøde fluffy. Og jeg kunne godt tænke mig, at det er der rigtig meget i som vores branche. Du skal åbne dit hjerte. Og så er mit standardspørgsmål, kunne du forklare mig trin 1, 2 og 3, hvordan gør man det? Mm. Og det er faktisk ikke så svært, fordi der er et antal trin i processen. Mm. Men lad være med at præsentere det som sådan noget overfilosofisk. Og lad være med at gøre det til, du er jo et defekt. Der er noget, du lige skal fikse, for at jeg jo kan få det bedre. Mm. Men der er jo en grund til, at du har stiftet, altså at du har mandegrupper i det daglige, og din ene hjemmeside hedder også mandekursus.dk. Ja. Men der er en helt, altså der er en grund til, at du har lavet mandegrupper, og det er fordi, ja, at en mand i selvudviklingsbranchen på et kursus blandt 100 kvinder, eller der er måske 20 kvinder. Det, altså, vi skal ikke glemme, mænd er også en slags mennesker, ikke? Så der er selvfølgelig noget, som er almen menneskeligt, som mænd og kvinder kan arbejde med på samme måde, og vi fungerer på den samme façon, og det er fint. Men selve den maskuline komponent i mig, den er anderledes. Og hvis du vil arbejde med det, blive mere mand, eller komme mere i kontakt med din maskulinitet, eller pokker du nu kalde det, så foregår det altså sammen med mænd. Det er en læreproces, fuldstændig ligesom, som mesterlærer. Hvorfor blandt mænd? Fordi du, hvis du skal være tømrer, så vil du gerne stå i lære hos en tømrer. Hvis du vil være blikkenslager, så vil du vælge en blikkenslager. Altså, du er nødt til at være i et felt, hvor dem, du er sammen med, har den som nogenlunde samme referenceramme. Det er ikke sådan, at kvinder må ikke være med, og I er dumme. Men her der arbejder vi med noget, som er unikt maskulint. Og det fungerer anderledes på nogle punkter for mænd end for kvinder. Så nu koncentrerer vi os om det med dem, der har, undskyld udtrykket, mest forstand på, eller mest erfaring, eller mest genkendelse i det felt. Mm. Og det er mænds, det er også kvinders problem langt hen ad vejen, men det, der er mænds problem, og det gælder, jeg mener det virkelig, 98-99% af alle mænd i den vestlige verden i dag, har ikke haft nogen god maskulin rollemodel. Nej. De har simpelthen far, som skulle være lærermester for lærlingen, har ikke været til stede. Fysisk for lidt til stede, emotionelt, mentalt, nærværsmæssigt utilgængeligt. Mm. Så vi har selv skulle regne det ud. Og så er vi tilbage til de spørgsmål, som der var i første program. Hvad er sund maskulinitet? Og jeg sagde så den nye tid, men hvor du så siger, om den egentlig reelt set altid været der. Altså så hvad er sund maskulinitet? Det maskuline er ligesom det feminine evigt på en eller anden person. Det maskuline handler, sådan, hvis man kigger på det udefra, sådan, især om tre ting. Det handler om at have en retning, så vi kan ind i det der udadrettet. Og så, hvad skal jeg med mit liv og mig og min eksistens? Hvor er jeg på vej hen? Jeg er i A. Hvor er B henne, og hvordan kommer jeg derhen? Så have en retning. Det er noget af det centrale i det maskuline. Det gør også, at en mand, han trives, han står op, han bliver glad, han har noget at se frem til. Men det var ikke det, mit spørgsmål mente. Det var mere undskyld. Hvad er usund maskulinitet, og hvad er sund maskulinitet? Hvis man kigger på retning, er det en sund retning, du er i? Er du på vej til at gøre noget godt for dig selv, for din familie, for verden rundt om dig? Altså, er du i gang med sandheden, eller er du i gang med det vigtigste i verden af en ny Audi A8? Eller hvad det nu kunne være, ikke? Mm. Er der en sandhed i det, du bruger dit liv på? Og det næste, det andet sådan store ting, det er nærvær. Det de fleste kvinder brokker sig over ved de fleste mænd, det er, at han er ikke nærværende. Så hvad er din evne til faktisk at være på? Bliv i kontakten med det, der nu er, uanset om det er din kvinde, eller dit barn, eller den opgave, du har foran dig, eller dig selv. Kan du tåle at være i selskab med dig selv? Mm. Eller forsvinder det hele Facebook på mobiltelefonen. Også fordi vi har jo det problem, blandt andet i dagens Danmark, men også hele ud i verden. Vi er hele tiden på vej. Jeg er hele tiden på vej, så om jeg selv sidder og leger med mine børn, så er jeg sådan halvt ude af de fleste mennesker. Ikke? Men de fleste mennesker er på vej væk fra et eller andet. Der er ikke ret mange mennesker, som systematisk på den lange bane er på vej hen til, eller vi er på vej væk fra noget, i stedet for på vej hen imod noget. Mm. Så sund maskulinitet er at vide, hvor fanden er jeg på vej hen, for alvor. Mm. Og så have nærvær nok til at kunne være med det, der er, uanset om det så er min mission i livet, for at bruge et stort ord, eller kontakten med min kvinde, eller mit barn, eller hvad det nu er. Og så grundlæggende at være i kontakt med det ord, som vi kalder bevidsthed, som er et meget vanskeligt definerbart ord, men at være i kontakt med selve det at være til. Ramme eller kassen rundt om. Jeg talte
tidligere, jeg tror det var det andet program, det der med, ja selvfølgelig skal du kunne rumme hendes følelser. Du er den container, hvor i al liv og larm foregår, så at sige. Mm. Så det at kunne skelne mellem dig selv, altså det du i virkeligheden er, din kerne, din bevidsthed, og så alt det her tanke, følelse, liv, ting, der foregår herude, det er det sunde maskuline, det er at være i kontakt med de tre ting, din retning, din nærvær og din bevidsthed. Mm. Der er jo også endnu en ting, og det er jo også, at en mand er, hvordan siger man det på dansk, has integrity, er i intrikatet, hvordan siger man det på dansk? Det, integritet er et rigtig godt ord. Jeg kan ikke sige det. Jeg, altså, det kan jo koges ned til, der er rigtig mange mænd, eller kvinder for den sags skyld, og journalister og alle mulige andre, så, nå Thomas, du arbejder med mænd, så vær en rigtig mand. Og der er to ord at sige til det. Det ene, det er autenticitet. Vi slår på tre ting på mandekursus.dk. Den ene er autenticitet, den anden er integritet, og den tredje er seksualitet. Autenticitet og være den, du i virkeligheden er. Men Thomas, der kommer jeg altså ind og siger, at de fleste mænd og kvinder har et bagland, hvor de ikke har haft ordentlige rollemodeller, så alle har en bestemt udgave af, hvad der er autenticitet. Præcis, og det er den, du tror, du er, og korrigeret for den, du i virkeligheden hellere ville være. Men vi har en kerne, en essens. Altså nede under alt det der tillærte forsvarsmekanisme, vi har samlet sammen i løbet af vores liv, der er det, du i virkeligheden er. Så autenticitet er at være den, du i virkeligheden er. Det er en rigtig mand. Og integritet, hvis man... den rigtige mand, det er så 1000 forskellige eller en milliard forskellige mænd. Men integritet, det betyder jo helt banalt, at du siger, hvad du gør. Og du gør, hvad du siger. Mm. Du er en, man kan stole på. Mm. Så når du siger, du ordner haven, så ordner du haven. Hvis du siger, det er okay, så er det okay. Hvis du siger, der er noget, du ikke vil finde dig i, så vil du ikke finde dig i det. Og det er jo ligesom, når kvinden hun siger noget, og hun mener noget andet, så det gælder også for kvinden, at vi kvinder skal være mere... Jo, det gælder lidt den maskuline side. Altså det feminine tester jo det maskuline hele tiden. I virkeligheden meget af det, der kommer, er jo test. Altså når dine følelser, det er sådan lidt, mener han det? Kan stole på ham. Når nu jeg opfører mig, bliver han stående? Er han en bøjeligt, spændstig stamme? Eller er han sådan en gammel, stiv en, der knækker? Eller han er græstrå, der bare lægger sig ned? Så rigtig meget af det bøvl, der er i parforhold, er i virkeligheden bare det feminine, som tester det maskuline. Kan stole på ham? Kan læne mig op af ham? Tør jeg overgive mig til det, han er? Som jo indebærer, at han bliver stående. Men jeg tænker også, at vi kvinder skal være bedre til at italesætte, hvordan vi er og hvordan vi har det, i stedet for bare at være den her store vulkan, ikke? Så der ligger selvfølgelig også et ansvar hos os. Der er rigtig mange, som jo har den grundholdning, at kvinder er bedre til følelser end mænd. Kvinder er, sådan moderne kvinder, er rigtig gode til at tale om følelser, men måske ikke skide gode til at være i dem. Dem er gode, præcis. Ren faktisk at sidde på kogepladen og stege i det der kaos, som kan være helt fantastisk og inviterende og lækkert og lige til at spise, og som kan være forfærdeligt og truende og ødelæggende og alt muligt andet. Den maskuline opgave er at rumme det til en grænse. Så at finde sig i, tage imod og lade det passere det der bullshit, der nogle gange kommer, men også at kunne sige, nu stopper det. Mm. Her til aller sidst, så har du et afsluttende ord. Og jeg synes, den er helt igennem fantastisk. Hvordan manden bliver det kvinde, som gerne vil have? Jamen, altså, jeg synes jo, at når vi kigger på et parforhold og relation, så er meningen med dig i hendes liv, det er, at du skal gøre hendes liv bedre, end hun selv kan gøre det. Du skal kunne levere noget, hun ikke ville kunne selv. Ellers så er du bare overflødig. Tak. Det var godt forklaret her til sidst. At du som mand bliver erstattelig, når du leverer det til din kvinde, som du kan bedre, end hun kan selv. Af hjertet tusind tak, Thomas, at du kom og var med. Velkommen. Tak. Programmet præsenteres i samarbejde med vikafilm.dk. Vika dit budskab levende. Programmet præsenteres i samarbejde med fynbotv.dk. Din genvej til Fynbo TV.